Hey YouTube, vi er tilbage med Minecraft Hardcore. Jeg fik lige fjernet det store træ, så det er sgu fint nok så. Min økse er allerede ved at gå i stykker efter det tredje træ, selvom det nu også var giga. Og så har jeg lige plantet lidt flere træer, fordi at vi skal have nogle æbler igen. Dem savner jeg. Så skal vi ikke lige lave nogle pickaxes? Det. Vi laver to. Så skal vi bare lige have. Vi kan også lave tre. Kan få jeg failed, man. Så er der nogen. Ind med alt det der. Og så kan der sgu mines. Selvom vi mangler mad. Vi mangler bare lige også nogle svampe. Fordi at. Så tænker jeg i. Hvis vi lige kan få noget træ. Jo, det er sgu så. Fordi så kan vi lave dem her. Når vi har en af hver svamp. Kiste med dem. Så vi har plads til en masse lort. Til når vi skal tilbage igen. Det er nok den her vej jeg vil. Og vi gider stadig ikke at tage gulvet. Fordi at. Det skal jeg stadig ikke lige sådan bruge. Oh no. Og så bliver du bare hamrende stille. Det er fordi, at jeg har ikke noget mad med, så jeg skal lige passe på med, hvad jeg laver hernede. Fordi jeg vil helst da gerne have æbler. Sådan noget. Wow. Det her kan jeg. Overhovedet ikke lige. Er det en zombie spawner? Det kan vi ikke lide det her. Men man kan lave en trap ud af det eller sådan noget. Det er en fed måde at få XP på. Og lille Kai vil gerne ind her. Jamen, det må du ikke. Og du har taget din vand. Hov, vi skal sgu ikke bruge pickaxe på det. Så bare jeg sikker på, at der ikke kommer nogen bagfra os. Vi kunne også æde rømkød. Men der er en kiste, der jeg gerne vil ind til, nemlig. Der er faktisk to kister, jeg gerne vil hen til. Men jeg vil gerne lukke det hul, der er af, faktisk. Fordi så kan jeg lige få lyst det rum her op. Og tage tingene og skride. Det var sådan lidt min plan i hvert fald. Fordi at.
så bliver jeg stadig ikke skadet, og hvis der nu bare er lidt mad i de kister der, så kunne det jo også være finere. Så kan vi ikke nå kisten herfra? Nej, det kan vi nemlig ikke. Det var egentlig også fint nok, fordi så får vi da lige noget jern frem. Hvor lækkert. Der var lige noget brød og noget jern. Det var sgu fint nok. Hvad så med den anden? Upsa. Så kan vi også lige få alt det cobblestone her, der ligger. Og smite og thorns. Og så fik vi også en spand. Dem har vi to endnu. Vi fik også en spand før. Det er sgu awesome. Skal vi så ikke gå tilbage nu? Nu har vi da fået lidt. Vi har lidt jern. 9 jern også. Så jeg skal bare lidt glad for. Vi kan så bare lige løbe. I håb om, at der så er kommet træer. Og i værste tilfælde kan vi æde vores rådne kød. Og vi kan også lave mere brød. Det har vi også lige lidt tænkt til. Skal vi ikke lige prøve at sætte noget her til? Jo. Det skulle vi. Og så er det her, vi skulle op. Og der er ikke kommet nye svampe. Problemet er bare, at svampe de lever bedst, når det er mørkt. Så jeg skal lave et mørkt rum. Hvor der er en dør indtil, selvfølgelig. For så bliver jeg stormt hele tiden. Åh, der kom der en pickaxe med ind. Så har vi også to bones nu. Vi har to boner. Det er sgu også fint nok. Wow. Og hvis I ikke ved det, så har jeg slået regnen. Eller jeg har ikke slået regnen fra, men jeg har slået lyden fra regnen. Fordi at den er min pisse til at høre på. Men jeg vil altså gerne have noget æde nu, kan jeg godt se. Og den zombie, den er faktisk ved at komme herop, synes jeg da. Så. Og nu har vi opdaget den. Men skal vi ikke lige tage den, mens den er ude i vandet, måske? Fordi at så er den sgu ikke så hurtig. Der. Og der. Og her kan jeg heller ikke lide, at der ikke er så meget lys. Selvom den næsten lige står på hinanden. Lol. Ja, ja, så har vi faktisk ved at fylde en hel kiste op nu. Så dem skal vi også snart have lavet en mere af. Og så skal vi også have bygget vores hus færdigt. Det regner jeg i med, at det skulle være cobblestone stairs, vi skal bruge til. Eller. Labadam. 40, skal vi så ikke lige. Sådan,
Et stack og 20. Til at lave tag med. Det tror jeg faktisk, det er nok. Jeg mener bare lige, at... Den der skal lige væk igen. Så er der noget. Men det skal vi lave næste episode. Der bygger vi tag på det her. Det skal nemlig se sådan her ud. Og så skal det bare gå rundt og rundt og rundt. Fordi det kan det jo nemlig nu. Det var noget af det der. Oh god. Men lige nu. Der er vi bange. Så vi skal bare være klar til at hoppe herned. I det dejlige lyse rum. Selvom jeg tror, der er nok lys her også. Det larmer meget, det der torden er. Selv for jeg larmer det meget. Men jeg vil bare sige... jeg vil bare lige sige, at tage det træ her først. Og nu vil jeg bare gerne sige tak, fordi I sidder med i YouTube. Jeg håber, at vi ses med Instagram igen. Vi ses. Hej.